Jeg vil udregne opgave 206 i matematikbogen, og den opgave, den lyder på, at vi har en trekant, hvor vi får givet tre informationer, og så skal vi udregne de sidste tre selv, og til sidst lave en tegning af trekanten. Og for at regne de her manglende informationer, vil vi så bruge af cosinusrelationen i to forskellige isolerede former, hvor vi har gjort sådan, at vi skal bruge den. Og den første måde, det er, hvor vi har taget kvadratroden af hver sin side, for at få vores værdi af længden siderne i den værdi, som vi skal bruge, ikke opløftet i anden. Og den anden, det er her, hvor vi har isoleret den vinkel, som vi har brug for at finde. Når vi kender alle tre sider, skal vi finde vinkel, og så har vi isoleret den her til cosinus til A. Og i opgave A, der har vi fået de her tre informationer om, at siden A er 10 cm lang, B er 8 cm lang, og vores vinkel til C er 60 grader. Ud fra det kan vi så regne og bruge vores cosinusrelation til at finde længden på vores sidste side, C. Og så vi kan se her, så skal vi ikke have A, men C. Og det er så simpelt, at vi bare kan bytte rundt på vores værdier. Så vi siger bare C lige kvadratroden til A i anden plus B i anden minus 2 gange B gange C gange vores cosinus til vores vinkel C. Så vi kan bare indsætte vores informationer her, og det vil så sige, at vi så siger 10 opløftet i anden plus 8 opløftet i anden minus 2 gange med, beklager, der er lige lavet en fejl her, der skal selvfølgelig stå A og B til vores 2 gange 10 gange igen med 8 gange cosinus til vores vinkel C. Og det får vi så en længde til at give 9,17 cm. Ved at vi har alle tre sider nu, kan vi så begynde at bruge vores anden formel her, hvor vi så kan regne vores vinkler. Og for at regne vores vinkler, så isolerer vi A, så vi rykker cosinus over på den anden side, og så den kommer til at hedde A lige cosinus til minus første. Og ellers så indsætter vi bare i vores formel, så vi siger 8 opløftet i anden plus 9,17 i anden minus 10 i anden. Og så siger vi 2 gange 8 gange 9,17. Det giver så en vinkel på 70,89 grader. Der er så to måder, vi kan udregne vores sidste vinkel på. Og den første, det er selvfølgelig ved at bruge vores metode her igen, ved at vi så bare tager den til vores vinkel til B og siger
cosinus i minus første til vores forskellige A og C værdier. Så den kommer til at hedde 10 opløftet i anden plus 9,17 opløftet i anden minus 8 opløftet i anden. Og så 2 gange 10 gange 9,17. Det giver så en vinkel på 49,11. Den anden måde, vi kunne have udregnet vores sidste vinkel på, det er, at vi ved, at der er 180 grader i en trekant, så B den må være lig med 180 minus A minus C. Og ud fra det, så kan vi tjekke, om vores overstående resultat er korrekt. Så 180 minus 70, 89 minus 60, som er vores vinkel til C, så vi også lige skal have skrevet her, som jeg har misset. Og det her, det giver så 49,11 grader. Og for at tjekke, at vi har alle vores vinkler regnet rigtigt ud, har vi endnu en metode. Der kan vi så lægge alle vores vinkler sammen, fordi at vi igen ved, at der er 180 grader i en trekant, og derved siger vi 180, det er lige med A plus B plus C, og det er så vores vinkel A er 70,89 plus 49,11 plus 60. Og det giver så præcis 180 grader. Nu har vi så regnet alle vores tre informationer. Til vores trekant her, og det skal vi så gøre videre til vores andre øvrige opgaver A og B, som er gjort her, hvor vi igen her, der fik vi opgivet vores ene vinkel her, og vores to andre længder B og C, hvor vi så har udregnet igen, ligesom ovenover. Med cosinusrelationen har vi udregnet vores længde til A og vores vinkler til B og C, og tjekket, om vinklerne er korrekt størrelse, og at det passer, og heldigvis gør det. C'eren er dog lidt anderledes. Her har vi kun fået opgivet alle længderne, så derfor har vi regnet alle vinklerne kun. Og det passer igen med de 180. Så har vi lavet, og så skulle vi jo selvfølgelig tegne trekanterne. Så det her, det er vores første trekant, hvor vi kan se, hvor vi kan tjekke vores resultater i GeoGebra og se, om de er helt korrekte. Og der har vi også vores anden trekant, hvor vi igen kan se, at alle informationer er korrekte. Og til sidst vores tredje trekant, hvor vi igen heldigvis kan se, at
vores informationer og udregninger er korrekte. Det var en gennemgang af lidt trigonometri. Håber du har fået noget ud af det.